Hvor stor en betydning har det for ens succes på sociale medier? Hvilken personlighed man har? Det er et spørgsmål, jeg har modtaget via min Facebook-side. Det har jeg tænkt mig at svare nu, og du kan få svaret til med herfra. Inden jeg går i gang, vil jeg lige præsentere mig selv. Jeg hedder Thomas Bigum, og jeg har mere end fem år hjulpet virksomheder med at markedsføre sig på sociale medier, med at forstå dem og komme i gang og brande sig og få noget af det her succes. Og deriblandt har jeg også hjulpet personlige brands, og der bliver spørgsmålet sådan ligesom relevant for, hvad jeg har bydet ind med. Jeg ser svaret sådan her. Gentager jeg lige spørgsmålet. Hvor stor en betydning har det, hvilken personlighed man har for ens succes på sociale medier? Det er to ruter, fordi der er en vis sandhed om, at det handler lidt om X-faktor. Nogle er bare karismatiske, nogen kan lave en video på lynhurtigt med strakt arm og en iPhone, og det der andre, der ikke kan. Har det noget at gøre med ens personlighed? Nogle er humoristiske og kan have et glimt i øjet, og andre har ikke den der X-faktor. Det er den her side herovre. Men øh, jeg er meget tilhænger at tale om den anden side. Der er en lille sammenhæng med dem. Jeg vil gå to ruter og så sige det i denne her side handler det om ens personlighed har meget at sige for hvad man opnår på sociale medier, men ikke om man opnår noget. Ens personlighed har meget at sige om hvad man opnår på sociale medier med det man prøver på, men ikke om man opnår noget, fordi ens personlighed er med til at gøre om ens podcast er lidt nørdet om ens podcast er lavmeldt, fordi stemmen er på den måde, den er, om den måske hakker lidt i det, men til gengæld har højt niveau, så lytterne hører det, selvom det ikke er den perfekte radiostemme, men så kan det være, at den, man har en anden charme. Og det, det som man opnår, er, kommer så ud af, hvilken personlighed er man. Men det er ikke afgørende, at man over på, på den her år, som vi så kalder x factor at man har den perfekte radiostemme, og man var det skjulte talent. Det er klart, hvis man har noget her, så kan det med noget andet på den her bane, og så kan det være, at der er større sandsynlighed for, at man rammer noget, fordi man har en perfekt radiostemme, eller man har et, et naturtalent for at lave video, for eksempel, som kommer over for den her. Men du skal vide om den her video, om, om det, jeg har erfaret og oplevet, det er, det, du kigger på nu, som i nogens øjne helt sikkert, og fordi jeg får den feedback, er høj kvalitet, og du er dygtig til at lave videoer, Thomas, og, ej, det er også bare super charmerende, at du lige kan tænde. Og, ja, ja, men der er bare lavet 199 videoer før den her, hvor 50 af dem tør jeg ikke engang gense selv, for jeg krummer tær over, at jeg siger øve for meget, og jeg har lavet 20 om, og du aldrig har set, der er blevet smidt i skraldespand. Jeg har øvet og øvet og øvet gennem fem år. Så det er den her rute, der gør at jeg når frem til noget. Og så det krøder med, hvad jeg kom med. Det krøder med, ja, folk ruser mig for at være veltalende, men det har også udviklet sig over fem år. Og jeg har fået skåret mit øv væk ved at træne. Jeg formidler, stort set uden at sige øh. Når jeg siger øh, så er det fordi, der bliver tænkt samtidig, men når jeg bare skal lave video som det her, så er det forsvundet. Men det er forsvundet over tid. En lille smule herover, og så er det herover. og der vil jeg lukke den. Det er, det er 90% om du gør det. 90% flid smøger ærmerne op og laver 200 videoer. Hvis du skal lave dem hver anden dag, så kommer man til at tage dig over et år. Okay. Det er det, der er afgørende for, om du opnår succes. Så det er 9%, om du kan komme med kvalitet. Men de 9% der er der elastik i. Fordi i starten var det måske ikke så høj kvalitet, men du skal lave 200 videoer, så bliver de også bedre i kvalitet ude i faglighed og også bare ude i dine evner i at lave videoen. Og så er der 1%, du henter herovre fra. Det er den ene procent, der måske gør, at hvis der var to, der var lige flittige og lige høj kvalitet, så ville den mest charmerende person vinde på podcast eller på skrivning eller på video. Men øh, så længe det ikke er, at den procent ikke er større så det er det den, der er mest flittig, der vinder. Og det vil helt klart være det, jeg lander svaret på. Din personlighed betyder noget, men det er ikke så meget den del af personligheden, der handler om, du er x Det er det, der er inde i. Det er det, om du har en ryggrad. Det er det, om du laver noget. Det er det, om du tør producere noget. Og også tør lave de 10 videoer, der bliver mega kikset. Men så er det bare video nummer 11, der gør en forskel. Eller er det video nummer 17, eller video nummer 29. Du ved det ikke. Og du kan ikke lade være at lave de første. Du skal ud til nummer 29, før du finder ud af det. Så kom i gang med, og en anden del af svaret også. Og kom i gang med at bruge din personlighed. Fordi folk åbner sociale medier for at se på personligheder. Deres venner, hvad andre mennesker laver. Så hvis man benytter som virksomhed, noget personlighed. Så kommer det til at have en anderledes bedre appel på sociale medier. Så derfor går jeg faktisk rundt og opfordrer virksomhederne til at prøve at indarbejde noget personlighed. Og så få lavet nogle dårlige videoer med nogle personligheder, så vi kan komme derud, hvor man er stolt af det, man laver. Indtil vi ses, så have det rigtig godt. Kom så i gang med at lave noget indhold til sociale medier, og brug gerne din personlighed, og gør dig bedre på en rejse, der måske skal være over et år. år. Ha' det godt.